Så er vi nået til side 14 i stav, og den hedder Far og Leo i haven. Skal vi se billedet til her. Herover der kan vi jo se bjørnen, og vi kan se hvad det er for nogle bogstaver vi øver her. Og det er F og det er L. Det er F's lyd. L. Det er L's lyd. Så har vi det på plads. Far og Leo i haven. Så har vi teksten. Det er de her linjer her, som vi kalder for teksten. Far er i haven. Mie, Bamse og Leo er også i haven. De ser 2 fly. Så kan I se her, at der kommer sådan nogle prikker efter hver sætning. Og det hedder nemlig en sætning. Så vi starter her og slutter af med punktum. Så er sætningen færdig. Sætningen, den starter her. Og så går den videre på næste linje. Og så når der kommer et punktum, så er sætningen færdig. Her der starter en ny sætning. De ser 2 fly. Og så er der punktum. Det betyder, at nu er sætningen slut. Så er det første opgave. Sæt rød prik under vokalerne. Den kender I fra de andre, vi har haft. Og skal vi også sætte en blå streg her. Og det er under F og L i teksten. Og teksten var jo det, som jeg lige har læst op herop. Det er her, vi skal finde både vokaler og F og L. Så jeg skal sætte en rød prik under A, og under E, under I, A og E. Det var vokalerne. Så kigger jeg, så ser jeg, okay, er der et F eller et L i den første sætning? Hvis der er et F, der var et F, så skal jeg have fat i en blå og sætte en streg under her, blå streg. Er der flere F'er? Nej. Er der et L? Nej. Så går jeg videre med de andre sætninger hernede. Så er der opgave 2. Lav ord. Og læs dem for din sidekammerat. Det vil sige, at der er 2 ting, jeg skal. Den første, det er at lave ord, og så skal jeg læse dem for min sidekammerat. Så er der herovre bu, ma, fi, mo. Så står der et plus her, og så le. Så skal jeg gøre det, at jeg tager den første herop, bu, plus le. Bu, le. Bule. Så har jeg lavet et ord. En bule. Så skriver jeg den her. Så skal jeg skrive den her. B-U-L-E. Bule. Så kigger jeg på det næste. Ma plus le. Så finder jeg ordet, så laver jeg ordet og skriver det her. Og det samme med de næste 2 her. Så vi til sidst har 4 ord herover.